Hej, velkommen til Bohea. Jeg hedder Mette og vil gerne vise dig, hvordan du kan lave en god og nem kop funky matcha. Du skal bruge en funky matcha fra Bohea. Vi har valgt en funky matcha med jordbærsmag. Og så skal du have et piskeris. Vi har valgt at bruge en piskeris af bambus, traditionel. Og så en bambusske. Anbefaler vi også. Den er rigtig god til at afmåle 1 gram matcha te med. Og så en matcha skål til at mixe teen i. Og du starter simpelthen med at åbne din matcha te. Og du kan prøve at se her den fine grønne farve. Og allerede nu kan jeg simpelthen dufte jordbæren her. Det dufter rigtig godt. Så tager jeg min matcha ske og afmåler her 1 gram. Det passer sådan cirka med det, der ligger her. Og putter det ned i min matcha skål. Sådan. Og så skal du have 1 dl vand. Og så tilfører du 1 dl vand, 80 grader varmt. Og hælder det ned i funky matchaen. Og så tager du dit piskeris. Og når du pisker i matchaen, så pisker man med emmer eller zigzagger i cirka 30 sekunder. Og du kan se teen nu, det begynder også at skumme lidt. Det er sådan en god måde lige at stå og slappe lidt af. Bare zigzag frem og tilbage, stille og roligt, så bliver pulveret opløst heri. Og matcha piskeriset kan man bare skylle i varmt vand, og så er den klar til brug igen. Og så er det ellers bare at nyde teen. Man plejer at sige, at det er 3,5 slurk. De 3 første stille og roligt, og den sidste skal man lige have kørt bunden rundt, hvis der er lidt tepulver i bunden. Og så er det bare at nyde det. Værsgo.